er på Jespergade på Nørrebro, i butikken Rød. Og i nummer 17 her, der ligger både butikken Rød og Pers Griseri. Jamen, jeg skal nå at lave nogle supper, og jeg skal ud med nogle varer. Mads her i baggrunden er ved at være færdig med at pakke til vores ture her, så vi skal afsted og ud med varer, så folk kan få nogle friske varer, inden klokken bliver alt for meget. I vores afdeling kan man købe grøntsager, man kan også købe kød over ved Per. Så laver vi supper, juice, friskpresset juice og yoghurt og alt muligt. Så alt andet lige, der må vi være en af de eneste 100% økologiske grønthandlere tilbage i København. Det er flere af vores leverandører, der fortæller os i hvert fald. Så jeg mener, der er en enkelt eller to mere, hvor det er primært økologisk. Men her der er det 100% økologisk. Der er ikke så mange mellemled imellem os og forbrugeren, så vi prøver at holde prisen nede og samtidig give bønderne en fornuftig pris for deres varer. Så det er sådan en god balance. Man kan købe grønkasser her, som vi bringer ud til folk, og der går folk meget op i, at vi genanvender emballage og prøver så vidt muligt at få fat i varer, som ikke har emballage til at starte med. Og det er helt klart noget, som de går op i, ja.